like a cliche, baby. Godt. Nu starter vi med en simpel opvarmning. Vi starter med at tage vores hænder ud, og så op, og så ned. Og det gør vi igen. Ud, op, ned. Og havde du ikke kage? Jo, jeg har lavet det. Men har I overhovedet tænkt på, hvor forkert roulade egentlig lyder? Fordi prøv at tænke på, når man er til julefrokost, og ens far kommer ind og siger, hey, vi smager fars roulade. Se, det er nederkop. Han er godt nok fin. Og man se, hvis man gør sådan her, så er det en jellyfish. Ja, det hører det igen. Det må de andre fortælle. Jeg har fortalt dem det. Du er simpelthen så barnlig. Det er ikke noget, han har i en bananhus. Det er faktisk ikke noget på Nalus. Det er en Nintendo DS. Ja. Hvorfor er der ikke kommet flere endnu? Skal vi tage bad der? Jamen, det bliver sgu da for dyrt. Mia, regn lige ud, hvor meget det til at koste. Mindst 500. Der skulle der fandme ikke råd til. Nu kommer Anja også. Så din mor cykler sammen. Du er ham 5 minutter på cykel ud på Nørre. Okay, helt. Han siger, han har 5 minutter. Ja, undskyld. Jeg er for sent på den. Det er sent. Lad os komme ind. Lad os komme ind. Kom i gang. Okay, jeg er 5 minutter. Har du måske husket noget som helst af det? Vi tager det først. Hej, du sækker. Hvorfor du så har ruller på? Daniel, hvorfor har du Zuma? Ikke nu, Birgitte. Birgitte. Farvel. Hej med dig. Ja, det var så ikke meningen, at I skulle møde hende. Men det var Birgitte. Du må skynde dig ned til Mille. Ja, det skal nok blive lidt fedt. Hun skal snart til optagelsesprøve. Superstjerne, alle vild med hende. Og Vægepop, ja, den går jo fantastisk. Hvad skal jeg dog hjælpe med? Stryge hele skolen? Ja. Må jeg præsentere fintopper, special i håndvask og strygning. Okay, kom. Du må skynde dig ned til Mille. Ja, det skal nok hjælpe. Fedt. Superstjerne, alle vild med hende. Hun skal snart til optagelsesprøve, og ja, Vægepop, den går jo fantastisk. Hvad skal jeg hjælpe? Stryge hele skolen? Må jeg præsentere fintopper med special. Sæt dig ned, Daniel. Hej, jeg hedder Mia. Hej, Mia. Og jeg kan godt lide vindruer. Vindruer. Nej, ikke hende. Hej, Birgitte. Fars roulade. Ej, Birgitte, gå nu. Shit, hvor er det varmt. Men hvorfor har du altid klædt på det at være? Altså, det er jo kun 25 grader. Så er der flødeboller! Så er der taget på hans smag. Jo.
Okay, nu viser det en gang, og så gør I det bagefter, okay? Klar? 1, 2, 3. Hvad? Okay, så prøver vi det. Kære Daniel, Nanna og Isabelle. År 2013-14 er snart gået, og vi har haft et super fedt år. Vi har fået en masse viden og erfaring, men ikke mindst har vi haft et utroligt fedt år. I er fantastisk til at lære fejre og virkelig inspirerende, og man kan uden tvivl se og mærke, at de er engageret. Tak for det. Vi elsker jer og håber, at Ungscene vil bestå mange år endnu. Mange Ungscene kysser kram fra Ungscene 2013-14. Luca, Mia, Tara, Freja, Anja, Louise, Sandra, Olivia, Lotte, Filippa, Cecilie, Jon og jeg selv, Joachim.